Hej alle sammen, så sidder vi altså her med vokskittet til Lemmebro. Og det ene af jer, vi vil altså lige vise, hvordan man sådan vokser en gang bryn og overlæb og en næse måske? Næsen. Så man kan også gøre det på sin mand jo. Ja, man kan også gøre det på sin mand. Ja, og han er helt vild med det. Ja. Så I kan bare glæde jer. Han bliver så glad for jer, når I gør det. Nå, videre. Ja, chef. Hvad er det, vi gør? Når man bestiller et startsæt ved os, så får man sådan en pose her med 300 gram voks. Der er nogle spatler i. Nu sætter jeg på den her op. Ja, det kan du godt. Ja, det kan du godt. Bundet. Alt er godt. Det er sådan her, det ser ud, når man bestiller sådan et sæt her. Man kan også gå ind og man kan også bestille det. Hjemmesiden er ikke helt op at køre nu. Vi arbejder på højtryk for at få det færdigt. Men voksvarmeren her. Og det er sådan, at den står fra 0 til 6. Og jeg sætter den anden side med dem fra 2 til 3. Så den skal sådan lige stå i midten, så har den altså en rigtig temperatur. Og så hælder man, ja. Så hælder man bare lidt op her. Nu skal vi ikke have for meget, fordi så... Vi har lidt i forvejen i. Så, men bare en lille smule. Og som I kan se her, så er det her nemlig. Og det skal være sådan ligesom tyk som hånden. Og hvis I er i tvivl om temperaturen er rigtig, så altså tjek herinde. En til dig, en til mig. Så er der også de små her. Men i kittet også, der får man sådan et lille plejesæt her. Og den, der er blå, det er altså rensen. Det er altså den, der fjerner alle skidt og bakterier. Fordi hvis I vokser uden at have fjernet alle de bakterier, der er på huden, så kan I godt risikere at få sådan nogle irriterende klubber. Det ser altså ikke så kønt ud, siger. Nej, det er ikke pænt. Så faktisk hudsprit, hudrensen, det er faktisk den vigtigste proces i en voksbehandling. Ja. Så, og selvfølgelig er hårene er lang nok jo. Nemlig. Så lidt den blå på en vatrodan. Og så mig. Og så kører overløben. Og så lidt ved... Enten kan man jo sidde hjemme foran til spejl, yes. Og så tager man sine fine... Ja, vi har sådan nogle fine håndspejlene her, så lige vi kan se, hvad vi laver. Og så lidt ved brynene. Og der. Så er bum! Bum! Så røg jeg alt make-up'en her. Det er ikke også se. Lækker. Så spader. Der er både sådan en stor en og en lille en, og jeg kan godt lide at arbejde med linnerne til overlæbe og bryn og næse. Men hvis du nu løber tør for den lille, så klækker du altså bare den her i to nemlig. Så får man også brugt det, chef. Det kan man nemlig. Ja. Så starter du, så for det efter. Men igen, voksen den skal være sådan tyk som hånden, og hvis du er tvivl om den er for varm eller for kold, jamen så tjek altså lige her inden gang. Og den skal være sådan varm lunken, den skal ikke være kogevarm, det skal ikke gøre sådan af for satan ondt. Så lige mærk her, og hvis man så tænker, det føles okay, jamen så trækker man bare lige af en gang. Og så kan I også se, hvor fleksibel den ene er. Og det er også det, der gør, det bliver en behagelig voksoplevelse, i stedet for de binære alternativer, de stokker for hurtigt op nemlig og klikker. Så tager jeg lidt her. Det må ikke sådan løbe fra spaklen, det skal sådan bare bevæge sig. Så kan man lægge den på her. Nu er vi de kønne par, der er holdt op. Ja, det er pænt. Og så skal man blive ved med at arbejde med den, indtil den bliver sej. Så man må ikke stoppe, før den bliver sej. Bum. Og hvis man nu er lidt smart. Ja, pænt. Ja, du er pænt, chef. Ja. Så trækker man faktisk bare en lille smule op ved næsebordet her. Fordi så får man bare lige dem, der sådan stikker ud nemlig. Må vi lige se dig, chef? Ja, du er fin. For satan. Jamen det kan faktisk godt gøre pisse ondt. Så sidder der bare lige en hel... Det kan godt være svært at se, fordi chef har så fine, fine duen. Nemlig. Vi kan se dem. Vi kan se dem. Vi kan se dem. Men igen, hårene går den vej, så derfor vil du trække dem modsat, simpelthen for at få hårene til at rejse op. Så lige når du kan mærke, dem begynder at blive lidt hård, så tag fat og så træk. Og så sidder de faktisk bare pænt der, og jeg havde ikke mange næsehår. Nej, jeg havde mange på overlæben. Ja, mange på overlæben. Jeg tager lige den anden overlæb også. Igen, det er ikke unormalt med bernlinesmugen rød. Jeg er meget sensitiv i forvejen, så hvis jeg bare afrenser mit ansigt om aftenen, så bliver jeg også rød som en tomat, så det er helt normalt for mig. Nu tænker I, nu smager hun den anden vej, men det kan man faktisk godt. Man kan godt smage begge veje, fordi nogle gange så... voksen kan smøres begge veje. Det kan den godt. Det kræver bare, at man skal arbejde indtil den bliver sej. Og så tør den hurtigt. Hvis man har lidt kolde fingre, så kan man faktisk lige få den til at sætte sig. Åh, for dævnen da. Så er der bare ryddet. Men igen,
Jeg bliver ved med at trække den op, så lige jeg kommer til næsebordet her nemlig. Hvis man nu har en mand, som har utrolig meget, jamen så er det nemlig det, at så kækker jeg faktisk bare pinden i to, og så lidt op i hver næsebord, venter på, at det stokker op, og så trækker til. Men det skal vi nok vise. Får jeg lige en vatpind, så tager jeg lige min næse. Nå, du er på næsen, du. Ja, jeg tager næsen. Yes. Så er bare en god klat på her. Lidt op med hovedet, ind med klatten. Vi kan ikke se dig, chef. Kom an, okay. Vi kan ikke se, hvad vi laver, chef. Jeg forsvandt lige ud af kameraets vinkel, hva'? Ja, jamen du dækker det sådan her. Sådan jo! Sådan hvor dygtig jeg er. Altså. Du ser, hvor dygtig jeg er. Ja. Så er det godt, at jeg har to næsebord. Så jeg må hellere lægge det lort der. Så vender man bare til den størkner. Men man kan jo godt putte den anden side også, chef. Ja, det kan man. Ja, hvorfor gør du ikke det, chef? Det kan man. Så giv mig lige en. Ja, værsgo. Jeg tror bare, at jeg kan trække den nu. Skal du vise det til kameraet? Er der noget? Nej, jeg viser ikke min næse over til kameraet. Jo, det skal du. Om jeg vil. Men det er ikke mærke til, hvordan jeg bliver ved med at faktisk bare trække i voksen her frem og tilbage, indtil den begynder at blive sej. Jeg står bare lidt af spidsen ind her, og så trykker jeg lidt der. Er noget fint? Ja, du er fin, chef. Ja. Du er fin. Det er hyggeligt at sidde og lave video. Ja. Ja, det er det. Det kan vi godt. Også med det her mustache, jeg har. Ja, det er det. Det er pænt, det der. Hold det op. Pænt, ja. Men med brynene, det er nemt nok i midten her at køre på med voksen. Sådan der. Der, hvor man måske synes, det kan være lidt tricky at vokse, det er underbrynene. Lige præcis. Ja. Den kan faktisk være lidt en svær en. Ja, og det er bare igen, sørg for ikke at have for meget voks på spaden. Så hellere smøre på over to gange, ja, end at tage for meget på til at starte med. Så en lille smule på, og så kigger jeg faktisk bare en lille smule sådan op her med ansigtet, og så kører jeg på. Og prøv at se, hvordan jeg sidder, fordi jeg sidder og så kigger på dig. Ja. Nu trækker jeg den her. Oh, for satan. Ej, du bliver nødt til at vise det, chef. Nej, jeg vil ikke. Prøv. Kan I se? Det er ulækkert. Se der, der sidder de. Ej. Der kunne sidde en boogie på. Men nu den her i hvert fald klar. Jeg kan mærke, at den sådan stiver helt op. Så man kan jo godt lade voksen sidde. Det kan man godt. Det sker, det betyder noget. Det sker der altså ikke noget ved. Nej. Og igen, fordi jeg har så fine duen på overlæben, så kan man ikke se dem her. Det bliver meget rød. Men det er ikke unormalt at blive rød. Det er fuldstændig normalt. Ja. Det er helt normalt. Det er igen, fordi jeg har sådan en sensitiv hud. Altså, der skal ikke meget til. Rød. Men det er helt normalt at blive rød. Ja. Det er væk af en døgs tid eller i løbet af dagen. Det er forskelligt, hvordan man på med noget pudder og noget. Ja. Så kører det. Men igen. Tag en lille smule. Bevæg med at runde pinden, fordi hvis det stopper, så løber det. Og det gider jo ikke have, at det løber ned på bordet og det ene og andet og tredje nemlig. Så bevæg med at runde pinden. Og så laver jeg lige det her trick, hvor jeg så lige løfter brynet en lille smule op. Og så bare køre på. Sådan der. Så er jeg faktisk ved at være der med min bryn, chef. Jamen, jeg tager ikke min bryn. Det er fint med mine overlæber. Det er så, jeg vil ikke pines mere. Jamen, nu vil jeg ikke pines mere. Jeg vil ikke pines mere. Når man så er færdig med at vokse, så har vi en... En creme? En creme. Ja, men hvad vil vi gerne også have mere end bare creme, chef? Jamen, vi har også en olie. Ja. Kan man også bruge. Ja, og hvorfor er der to forskellige? Jamen, det er fordi den ene er med lavendel, og den anden er med coconut og lime. Yes, og det jeg også elsker ved de her olier, det er faktisk til at massere med, eller som en body roll. Så jeg mixer faktisk altid olien og cremen sammen som afslutning. Så tager jeg faktisk lidt af cremen her, og så tager jeg faktisk lidt af olie. Og så kan man faktisk bare lige blande dem sammen. Jeg kan godt lide at køre på en vatrodel. Jamen, jeg er meget med hænderne. Ja. Så vi er heldigvis forskellige, hvordan man arbejder. Så den her kan man også bruge som body lotion, når man har været i bad om sommeren. Lavendel lotion, den køler helt vildt. Så hvis man har sådan en forbrændt sommerhud der, så er den mega god. Og til mandens skæg og indgroet hår og irriteret hud, så brug lavendel lotion her. Den er, fordi der er tea tree i, så den er jo disinficerende. Men det er sådan rart, altså igen, nu ser det lidt sjovt ud, fordi jeg er så rød, som jeg er. Ja, det synes du. Ja. Det synes du alligevel.
Men, eller, men jeg har næsten ikke lagt mærke til det. Nej, du har næsten ikke lagt mærke til det. Men, men igen, det er helt normalt for mig. Og det er fordi, at igen, jeg har sådan den her lyse, sensitiv, skandinavisk hud, så også bare når jeg går en tur med min mand udenfor, så får jeg de her frosne røde kinder med det samme. Så det, jeg bare vil sige ved det, det er, I skal være altså ikke bekymret for, at I bliver røde. Det er helt normalt. Så har vi den sidste her, der hedder... hvad er det nu lige? Ja, hvad hedder den? Den hedder Wax Solvent. Yes. Og der står også cautions på her med rødt. Så ikke brug i ansigtet. Den må eller simpelthen ikke på hovedet. Ikke på ansigtet, ikke på huden. Nej. Ikke bruges til at gøre ren med. Ja. Så hvis man nu har fået gjort sin voksvarmer sådan en lille smule beskidt, eller man, man har ramt ved siden af, ned på bordet eller ned på gulvet, så det er den, man tager. Så tager man den her og gør ren med. Den fjerner fuldstændig det hele. Hov, jeg er lige ved at tage det. Gør man lige sådan der. Kan I se det? Så er det væk. Bum. Så er den ren. Ja. Så igen, hvis I endelig har nogle spørgsmål, så I er altid velkommen til at lægge en lille kommentar til os. Altså igen, hvor varm var det nu, den her skulle være? Eller hvad var det nu? Var det den blå, man startede med? Eller var det den inden, man startede med? Så endelig skriv en kommentar til os, hvis I har nogle spørgsmål. Var det det, vi vil sige, chef? Jamen, det synes jeg, det var. Ja. Så siger vi tak for i dag. Okay, ja. Hygge. Og vi god ses. Dag. God dag. Hej. Hej.